På smukhjem.dk er der masser af gode julegaveønsker, og du kan faktisk lave din egen ønskeliste rigtig nemt. Se med her. Du går ind på smukhjem.dk, og så finder du de varer, som du kunne tænke dig at få på din ønskeliste ved at klikke på det lille hjerte oppe i hjørnet. Så er de tilføjet heroppe. Du kan se heroppe, der ligger 4 på din liste. Og her kan du så dele dem på sociale medier eller via e-mail til dine venner og familie. Du kan også scrolle herned og så printe den og udlevere den. Der er i hvert fald masser af fede ting, som man kan ønske sig til jul. Julegaver, der er købt i 2023, de kan byttes til og med den 14. januar 2024. Jeg håber, du får det, du ønsker dig. Rigtig glædelig jul.